Det her videoindslag, det skulle egentlig have handlet om kørehandsker, fordi tada, endelig efter at have en blog og en YouTube-kanal i årevis, der hedder Kuffert og Kørehandsker, har jeg endelig fået købt mig et par freaking kørehandsker. Hvad giver I mig? Tak til Pioneer i Køge, hvor jeg endelig fandt et par handsker, jeg gerne ville have. Og ikke fordi jeg har fået rabat, men det er bare ikke så let at finde et par fede kørehandsker. Men jeg gad faktisk ikke at lave den her video, fordi ved I hvad, jeg stod op klokken 5.30 i morges for at flyve til Tyskland og køre i en bil, jeg nærmest allerede havde glemt. Og klokken er nu 9:30, og jeg er lige sat mig ind i bilen ved Kastrup, og jeg var bare træt, mast, og så har jeg dybest set også brug for sommerferie. Men så satte jeg mig ind, så var mine kørehandsker på, startede den her Jaguar F-Type P340, og straks blev jeg glad. Og så har jeg faktisk lyst til at lave et indslag om køreglæde, fordi køreglæde, glæden ved den fede bil, er bare noget helt unikt, og det er noget, der gør mig sindssygt glad, fordi helt ærligt, på kørehandsker i 2018 er jo tæt på at være latterligt. Det gav super god mening, dengang bilerne havde træret, og man med et par læderhandsker kunne holde bedre fast, når man sad og svedte i Millimiglia, eller hvor fanden ved jeg. I dag har alle biler af en vis status læderret, så der har du alligevel nærmest bedre fat med din egen hud på læderet, end med et par kørehandsker. Men det er en del af glæden ved at køre bil. Det er en del af det, at gøre det til en occasion, gøre det til noget særligt, at sætte sig ud i en bil og være fokuseret på at opleve glæden ved at køre bil. Og nu er køreglæde jo noget ganske subjektivt, fordi jeg ved, der er folk derude, som synes, at køreglæde det er bare, når konen sover og holder sin kæft. Der er andre, der synes, at køreglæde det er at høre AC/DC på et lydniveau, hvor trommehinderne brister og blodet stille og roligt pipper ned af halsen. Men for mig er køreglæde en bil, der taler til mig. En bil, der visker mig i øret, kom, skal vi ikke lege lidt den her Jaguar? Man giver lige ned en gang, og så er der fuld power, masser af larm. Den vil gerne slå med røven, den vil gerne udfordre mig, og det er i virkeligheden måske nok essensen af køreglæde. Det er, jeg bliver glad, når en bil taler til mig, og den gerne vil udfordre mig. Derfor kan jeg godt lide bagelstrukne biler for eksempel, fordi de kan godt slå lidt med røven, og de kan godt gøre det lidt mere spændende at køre bil, end en forholdstrækker, der bare hiver dig afsted ved skæghårene. Jeg kan også godt lide en bil med manuel gear, fordi manuel gear engagerer mig. Det stiller krav til mig og min evne som bilist til at vide, hvornår jeg skal lægge gearet ind, i stedet for bare en automatgearkasse, der skifter, når det passer. Det er lidt ligesom med sex i virkeligheden. Det kan være sjovt nok at kigge på, altså et automatgear. Det er bare sjovere selv at være med, ikke? Det er sjovere at have fingrene nede i suppedasen, om man så kan sige, at avancen var et dårligt valg. Jeg ved det. Godt lide biler, der taler. Biler, hvor jeg kan mærke styretøjet. Biler, der er lidt sværere at køre, for jo sværere biler er at køre, jo federe er det bare, når det lykkedes at beherske dem. Så det her sving, ikke? Hvis jeg har haft en firehjulstrukken Audi på den her motorvejspåkørsel, så kunne jeg køre den som en flugtfange, samtidig med at jeg sad og skrev en sms, uden jeg behøvede at være bange for, at den ville miste vejgrebet. Nu skal jeg sikre mig, at jeg lige disponerer bilen rigtigt, inden jeg begynder at gasse op, fordi den her F-Type, den er notorisk kendt for at være lidt tail-happy. Og hvis ikke det var fordi, jeg var kommet op bag en klassisk Skoda 135, så havde det været muligt lige at skyde bilen af på rampen, og jeg ville synes, det var sjovt. Fordi en F-Type vil have mig til at køre sjovt. Forstår jeg, mener? Køreglæde, det er den følelse, man får nede i maven som bilentusiast. Som minder om den følelse, du havde i maven, da du kyssede din første pige som 13-årig. Eller dengang, du scorede dit første mål på puslingeholdet, og alle dine medspillere synes du var den fedeste, men det vigtigste var, at du kunne mærke, at du var lykkedes med det der vristbak, du havde prøvet til træning igen og igen og igen. Køreglæde er biler, der vil lege, og fornemmelsen af, at du kan lege med. Giver det mening? Det håber jeg. Det var virkelig en rigtig meget ævl, bare fordi jeg har fået et par kørehandsker, men tada! Nu er det lykkedes. I kommer ikke til at se mig tage dem på, når jeg skal ud og teste en helt almindelig polo. Men biler som dem her, biler med bagelstræk, biler der er køreglade, der lover jeg, at der skal jeg nok trække mine kørehandsker, fordi så er det mere end bare arbejde, så er det mere end bare testkørsel. Så er det en rene og ufortyndet køreglade. Nu skal jeg tage min handske af, fordi en iPhone kan nemlig ikke registrere. Måske den kan. Nej, den kan nemlig ikke registrere igennem en kørehandske, når man skal trykke stop. Adios. Og husk lige i øvrigt, du må meget gerne abonnere, hvis ikke du allerede gør det, lige hernede under.
Du kan også like min video, og det vil jeg blive super glad for. Og hvis du er en rigtig guttermand, så går du lige ned og trykker del, og så deler den på de sociale medier. Så får vi også lige budskabet med køreglæde til nogle flere potentielt glade bilister. Og det er der ingen, der taber ved overhovedet.